Hold kæft, mit liv er mærkeligt. Hej YouTube, og velkommen til min kanal. Det her, det er en skraldespand, og den er sort. Og ved I hvad? Jeg synes, at det er så sjovt, fordi jeg vil godt finde mit eget. Og et skraldespand, det er bare fucking sjovt, synes jeg, på hovedet. Og den dufter bare så lidt. Jeg vil gerne i mine videoer lave med alle mulige ting. Jeg har noget musik, jeg har gaming, jeg kan lave alt muligt. Alt skal bare foregå med den her skraldespand på hovedet. Så det her er en opstartsvideo. Jeg tænkte, har I nogle idéer? Hvad I godt vil have mig til at gøre, som er realistisk, og som man må lægge ud, som er lovligt på YouTube, så vil jeg gerne prøve at gøre det. Og jeg vil gå langt, for jeg synes det er pisse sjovt at blive udfordret. Kom med det. Jeg har både Playstation, Xbox, det er inden for gaming. Jeg har musikinstrumenter. Jeg kan nå udenfor et eller andet, komme med noget realistisk, så vil jeg se på det. Jeg har bare et ønske til gengæld. Så skal du også dele den her video. Og så synes jeg især, at du skal subscribe. Især hvis jeg gør det. Jeg skal nok svare tilbage i comment. Skraldespand med